Yes. Multiplikatoreffekten er, når penge strømmer fra en sektor til en anden, for til sidst at vende tilbage og give et bidrag til den sektor, hvor pengene oprindeligt blev brugt. Det har vi et eksempel på her. I eksemplet repræsenterer McDonald's virksomhederne, og de studerende repræsenterer husholdningerne. De studerende bruger penge på McDonald's. De studerende får lige pludselig højere SU og kan derfor bruge endnu flere penge på McDonald's. Derved kommer der en større efterspørgsel på McDonald's, og de bliver nødt til at ansætte flere ungarbejdere. Ungarbejdere tjener derfor flere penge og bruger dem så igen på McDonald's. Men hvorfor fortsætter denne pengestrøm så ikke? Det er ikke alle de penge, som de ansatte tjener på McDonald's, der forbruges. Noget af lønnen går til skat og afgifter, opsparing og forbrug i udlandet. Det kaldes afløb. Resten af penge for eksempel forbruges på McDonald's. Beløbet tilbage til forbrug bliver altså mindre og mindre på grund af afløbet, og til sidst stopper multiplikatoreffekten. Her ser vi multiplikatoren, som er en samlet effekt efter alle runder. Og her der ser vi nogle forskellige variabler, skattekvoten, opsparingskvoten, forbrugskvoten og importkvoten, som alle sammen varierer efter fra land til land. Hvis vi tager Danmark som et eksempel, som er en lille åben økonomi, hvilket vil sige, at de har en høj skattekvote og en høj importkvote. Hvis vi ser multiplikatoren, som nu ligger på 1,79, så vil en højere skattekvote gøre, at multiplikatoren den falder. Og hvis man samtidig laver en højere importkvote, så vil multiplikatoren falde yderligere. Og det skyldes, at jo mere man betaler i skat, jo færre penge har husholdningerne til at bruge hos virksomhederne. Og en højere importkvote, det vil jo sige, at de danske husholdninger lægger flere penge i udlandet og ikke i Danmark, hvilket ikke øger beskæftigelsen i de danske virksomheder. Et andet eksempel er Indien, som modsat Danmark har en stor lukket økonomi og lav skatte- og importkvoten. Hvis vi for eksempel hvis man sænker importkvoten, betyder det, at der er mindre samhandel med udlandet. Og det her styrker multiplikatoreffekten, da pengene derfor bliver i landet, og der er mindre afløb, som vi kan se hernede. Og det samme gælder skattekvoten. Hvis vi for eksempel gør skattekvoten lav, så går der flere penge til forbrug i virksomhederne, hvilket er godt for den økonomiske vækst og for multiplikatoreffekten. Og det var multiplikatoreffekten kort fortalt. Ja.